Den her sæson har været fantastisk, både for, for Randers, som jeg har spillet i, men også for mig personligt. Har haft stor succes derinde. Vi får bronzemedaljer, været i en pokalfinale, og jamen, personligt endte jeg med omkring 150 redninger i de 32 kampe, jeg spillede, så det var en stor og lang succeshistorie. Så det var fantastisk. Jamen, jeg er så privilegeret, at jeg har fået muligheden for at spille for Vancouver Whitecaps Canada i MLS derovre. Og det er en kæmpe oplevelse for mig, og både sportsligt og også menneskeligt, at komme derover og se, hvad det byder på. En stærk liga og masser af mennesker på lægterne, så det er noget, jeg glæder mig enormt meget til. Det er rappen her fra Cells, og den har, som jeg siger, en helt fantastisk latex. Det er vigtigt for mig. Jeg er glad for rollfingeren, så jeg giver et rigtig godt greb i bolden. Derover er pasformen for mig en af de bedste i branchen. Den sidder tæt til hånden, den gør, at du har en komfort, når du griber bolden, og jeg synes, det giver dig de ekstra procent, der gør, at du måske, i stedet for at lukke en enkelt mere ind i sæsonen, faktisk napper den. Så det er det, der gør, jeg er rigtig, rigtig glad for Cells. Mest vægt lægger jeg på som jeg har sagt, skummen og pasformen. Skummen skal være den rigtige for mig. Jeg synes, at bolden skal føles som om den sidder der hver gang. Og at det er en skum, der fungerer godt under de forhold, vi spiller i, som tit er lidt våde baner. Der er mange, der vander banerne. Derudover så skal den sidde så tæt til hånden som overhovedet muligt. Det gør jeg, når jeg er ude i min fingersafe redninger der. Det gør, at jeg får den ekstra tro på, at den går forbi stolpen frem for at gå indenom. Det er vigtigt for mig, at jeg har en god følelse med bolden, og det føler jeg har i de her handsker. Jamen, som I siger, rollfinger er klart det, jeg er gladest for. Det er dem, der sidder bedst på fingrene. Det er dem, jeg føler, jeg har den bedste kontakt med bolden. Og derfor også det, jeg er glad for. Jamen, det er svært heldigvis. Der har været mange. Men jeg har en i parken. Jeg tror, vi er bagud 1-0, og Cornelius kommer i højde side af feltet og sparker modsat mod stolpen, hvor jeg får vendt hele kroppen. Kommer ned og får vippet nu om stolpen lidt eller Michael i 92. Det var for mig en af de redninger, som har været fantastiske. Jeg føler mig godt udrustet. Jeg har mine tædshandsker med, og de skal nok hjælpe mig i den kommende sæson. Der har været lidt mere bass i.